I dag skal vi snakke om ideologier og hvor mange forskellige slags der findes. Og indtil videre har vi kun tre. Ideologi er et sæt af holdninger og værdier, som forholder sig til, hvordan samfundet er. Ideologi minder meget om kulturel kode, men ideologien er dog normalt gennemtænkt og skrevet ned. Og så har vi lidt om liberalismen. Altså, deres motto er, at du er et nej lykkesmed. Menneskesynet er mennesket stærkt. Du kan godt passe dig selv. Altså, du... For fanden! Okay. Så individuelt menneskesyn. Statsopbygning, det er lille stat og stor marked. Socialisme, de bredeste skuldre skal bære det tungeste læs. Menneskesyn, for fanden, er solidarisk og socialt væsen, og som har brug for fællesskab. Altså, mennesket er et socialt og solidarisk væsen, som har brug for fællesskab. Statsopbygning, stor stat og lille marked. Konservatisme, forandre og bevare. Mennesket er svagt og ufornuftigt. De gamle danske traditioner, de skal bevares. Forandre for at bevare. For Gud, konger og fædreland. Menneskesynet er svagt og ufornuftigt. De gamle danske traditioner skal bevares. Statsopbygningen, familien spiller stor rolle. Statsopbygning, familien spiller stor rolle. Stat og marked fylder mindre.